Opgave om spaghettiknæk i matematik. De betingelser, der skal være opfyldt for at danne en trekant, er, at de to korteste sider tilsammen skal være længere end den længste, ligesom på billedet. Vores forslag til en procedure for at knække en spaghetti i 3 mest tilfældige stykker er A. At man lægger et stykke spaghetti på et bord, fører en lineal henover og frem og tilbage langs hele spaghettiens længde, så der er en anden person, som ikke kan se spaghettien, der siger stop, og spaghettien knækkes, hvor linealen var. Proceduren gentages langs hele spaghettien, og man har nu en spaghetti delt i 3 tilfældige stykker, helt ligesom på billedet. Så har vi nogle udregninger i Excel. Til at starte med udregner vi 2 gange 1000 tilfældige spaghettibrød. Det gør vi ved at skrive lig med slump, parentes slut, i både B3 og C3. Det vil være første og andet brød. For at finde de 3 længder skrives der i henholdsvis E3, F3 og G3 lig med min parentes B3 semikolon C3 parentes slut. Komma lig med max komma med max parentes B3 semikolon C3 minus min B3 semikolon C3 og lige med 1 minus max. Og lige med 1 minus max parentes B3 semikolon C3. Det er så side 1, 2 og 3. 1 vil være det mindste af de 3 tilfældige knæk, 2 vil være det største minus det mindste, og 3 vil være 1 minus det største knæk. I I3 skrives lig med max parentes E3 kolon G3 kolon G3. Det vil være den største af de 3 stykker. Når vi ved, at det længste stykke skal være mindre end halvdelen, kan vi med dette tal finde ud af, om man kan danne en trekant. I K3 skrives der derfor lig med hvis parentes I4 er mindre end 1,4. Okay. Lige med hvis I3 er mindre end 0,5 semikolon 1 semikolon 0. Det vil teste om I3, altså det længste stykke, er mindre end en halv. Hvis dette er sandt, vil der stå 1 i dette felt, og hvis det er falskt, vil der stå 0. Hermed kan man nemt se, i hvor mange tilfælde man kan danne en trekant. Man markerer B3 til K3 og trækker det ned til 1002. Nu har man 1000 simulationer. Nu vil vi konstruere et punktplot, der viser sammenhængen mellem 2 af siderne i trekanten. Det gør man ved at markere kolonnerne E og F, side 1 og 2, fra 3 til 1002. Så trykker vi indsæt punktdiagram. Punkterne vil udfylde en retvinklet trekant i mellem punkterne 0,0, 0,1 og 1,0, fordi de 2 sider til sammen altid vil være mindre end 1.
Linjen, der afgrænser figuren, vil være x- og y-aksen, samt y er lige med minus x plus 1. Vi konstruerer nu et nyt punktplot for at se, hvor de brud, hvor der kan dannes en trekant, ligger i det første punktplot. Vi gør følgende. I M3 skrives lig med hvis parentes K3 lig med 1 semikolon E3 semikolon 0. Parentes slut. Og i N3 skrives lig med hvis K3 er lig med 1 semikolon F3 er lig med 0. Nej, semikolon F3 semikolon 0 hedder det. Hvis der er spaghettien kunne det dannes en trekant, vil der i M3 og N3 nu stå længderne på to sider. Disse to felter markeres nu og trækkes ned til M og N 1002, så det passer med spaghettibordene. Man markerer nu, og lige om lidt, man markerer nu alle disse sæt og laver endnu et punktblok. Punkterne vil nu danne en ny trekant, der ligger mellem skæringspunkterne for y er lig med minus x plus en halv, og y er lig med en halv, og x er lig med en halv. Vi kan se ud fra de to punktplot, at tilfældene, hvor der dannes en trekant, må være 25% af alle de brud, der er simuleret. Genierne bag er Lærke, Stephanie, Anders, Tobias og Lasse Emil. Tak for i dag.